løjse grimme mennesker, man skinner. Ja, det er vores første video her på kanalen. Mongolerne i køkkenet. I kender os ikke, for vi ikke kender. Jeg har 25 subs på min anden kanal, men altså. Det er synd. Men vi er mongolerne i køkkenet, ikke også? Og her, det er mor. Vi har en hel familie. Flyt dig lige. Far. Det er far. Det lugter lort. Og vi er ikke det er Kronk. Vi er ikke børnevenlige. Nej, det er Stinky. Nej, det er Stinky. Fuck, jeg er dum. Det er Kronk. Kender også dine egne børn. Og det er onkel, mand. Nå, nu skal vi filme her. Vi laver pasta. Vi har spaghetti. Vi har puttet kanel og fucking meget salt i. Og så nu skal vi have sådan noget krømmel her. Ja, krømmel. Der var lille krømmel. Kom nu. Men det er jo fucking varmt. Vi er mongolerne i køkkenet. Halvudbordpande, så laver jeg mad. Vi er dumme. What do you mean, bro? Vi er mongolerne i køkkenet. Kom og pasta, Det lugter godt, mand. kunne der være en pasta? Det er også Det lugter godt, gør det ikke? Det lugter. Det lugter faktisk lidt. Ulk, man. Go crazy. Go stupid. Vi er også mongolerne i køkkenet. Mongolerne i køkkenet, det er rigtigt. Pasta. Prøv at tænke, hvor meget vi skal rydde op med. Ja, rosé, mand. 3, 2, 1, franskbrød. Franskbrød. Nå ja, vi har købt vores eget hus her. Ej, det var for sjovt. Det var for sjovt. Vi har købt vores Det der, det er damen hen i hjørnet. Vi hører noget. Ej, det var for sjovt, det var for sjovt. Det er fars lille. Fuck, det var god, mand. Hallo, prøv lige at kigge, far. Okay, jeg troede måske, vi bare vores YouTube skulle hedde normalt mongolerne i køkkenet, men fuck, det er mongolsk, det her. Hallo, vi laver sgu da Hallo, næste gang. Hallo, næste mandag. Hvad? Jeg lige kigge på det. Næste mandag, det er hver mandag. Så laver vi nuggets næste gang. Yay! Og det er bare sådan, der koster 3 for 3. Ja, vi køber dem. Skal bare op i vores daglige brus. Hallo, prøv lige. Daglige brusen for live. Okay, daglige brusen for live. Hallo, kom op og se pasta. Det er fandme klart. Må jeg se? Og det smager godt. Hvad er det? Det er krømmel. Nå, de har mistet farven. Fuck, hvad flækker. Fuck, jeg er grim. Nå ja, by the way, jeg er faktisk Fuck, en det grim. smager ulækkert. Fuck, mit hår, det har stadig... Hallo, mit hår, det har stadig flødeboller i sig. Jim. Mongolerne i køkkenet. Kronk! Kronk, kig lige. Vi er mongolerne i køkkenet. For helvede. Det løber over. Hallo, jeg proppede også en flødebolle i mit hår her den anden dag. Nej, det var tidligere faktisk. Hallo, litterligt. Mit hår, det er fucking ulækkert. Jeg fucking fyrede en flødebolle derinde. Skal vi ikke også lave nudler en dag? Som vi køber op fra brusen. Så viser vi i dag. Gør kraften med den fucking irriterende. Det gjorde jeg, men jeg kan trappe. Hvad? Kan trappe. Fuck det. Nå. Det der vi lavede over om vi skulle lave tricks, så skulle jeg lave det. Skal vi ikke lige... Karoline, hun kan lige have styr på det. Ja, Du har styr på pasta, så går vi ud og hopper. Ja, så går vi ud og hopper. Jamen, hallo, min telefon, den dør altid, når den er ude udenfor. Men det er ikke så koldt, jeg skal nok holde den. Stadig, den dør. Drenge! Det var jo solen. Drenge! Nej, det er kulden. Drenge, det kan altså kun være hjemme med mig hver anden mandag. Hvorfor? Fordi hjemme ved min mor, hun kommer tidligt hjem, så kan vi ikke lave det. Jamen, kan vi så ikke bare tage hjem til din far? Nå, fordi der kommer han jo hjem i næste uge. Prøv at se, hvor klamt det der ser ud. Vandet er helt sort. Prøv at se, hvor lækkert det er. Ej, vi er som i stedet.
Mongolerne i køkkennight. Det er jo slet ikke sådan en her, I skal bruge. Jeg tror, man bare det. Hallo, prøv lige. Man kan godt mærke, at man har sin plads. Det er slet Nej, hallo lige. Hvad er det lige, da du sagde det der, ikke også? Jeg sværger. Der stod jeg og filmede den der. Fuck, det er så fuck, hvor det er den. Og så sagde du, ej, den er slatket. Har vi været snart? 3, 2. Nej, det er Drenge, jeg laver et salto her. Er I klar? Jeg laver min backflip. Do it, just do it. Kåre, du fylder. Prøv lige. Jeg kan ikke se den. Kom du fuld ud? Jeg har lige lavet en backflip. Fuck, det er smukt, det der. Wow. Man kan godt mærke, at man har lagt sin plads. Det er lige så smukt, som eller får jeg med en Man kan ikke have sin plads. Den har mistet sin pølse. Og jeg spørger, hvor du var Karoline det. Karoline, hun har lagt sin plads. Mongolerne i livet. Hvem var med, der gjorde hvad? Så. Det er jo mig, for det der nok. Det er godt, vi har en rengøringsdame. Det er damen i huset. Nick. Ej, okay. Den har lagt sin plads. Nå, hallo, når I ser den her, ikke også? Nej, det her. Nej, ikke. Det bliver aldrig færdigt, når I ikke lader det koge først. Gør vi også? Nej, det gjorde jeg så tydeligvis ikke. Nej, hvorfor? Nej, Og for sjov. Wow, nu er det også. ej, jeg er så vand af helt Vent lige. Ja, nu Vi skal lige have et zoom på røven. Hvorfor gider det ikke fokusere? Fokus ind. Okay, vil du snakke, Kronk? Du kan ikke vælge. Nej, jeg hedder ikke Krunk. Nej, det er Stinky. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg hedder Stinky. Jeg er racist. Og jeg er en homo. Jeg elsker pølser, der er sorte. Og så skal du også få en... Jeg fik sorte pølser i weekenden, som... Jeg fik sorte pølser i weekenden, som... ham der. Ja, hallo, nu her, giv mig den. Giv mig den. Lille hurtig Q&A med farmen her. Der kan sgu da ikke være noget Q&A, hvis ikke vi har nogen spørgsmål. Det har vi også. Hvad laver du? Du skal ikke filme sådan der. Okay, hvordan får man en pige? Man går hen og spørger. Man går hjem og... Hvordan man bruger en pige? Man går hen og spørger. Så trækker man sin lange pølse op i en Lille. Nej. Kæmper, hvad er det? Nu plejer bare, at vi skal frem det. De er godt med børnevenlige. Hvorfor fokuserer den ikke? Roséens kæft. Hæft. Apropos store kiner. De er snart færdige i vores pasta. Kan I ikke se det? Er det det? Tak for hjælpen. Fokuser nu. Nå ja, jeg har glemt det. Sådan her, man får ting til at fokusere. Jeg har store klunker. Vi har store klunker. Vi er alle sammen store slaskede. Ej, der måtte prøv lige at se. Det smager klamt, men det smager ligesom... ja, ikke noget. Anus. Syltet af gurker. Skal jeg prøve at smage? Det er en challenge, de skal spise. Fuck, de smager røv. Det lugter røv. Prøv at tage en ned i vores pasta. Kan du ikke det i vores Ja. Ad. Han hældte lige sådan noget pickelsovs i. Skal jeg tage en ned? Pastaen er helt sort. Skal jeg tage en ned? Ja. Okay. Det var en penge. Karoline. Ja. Ja. Det er pølsechokolade. Nu lukker vi jer ind i køleskabet.
Vi har 15 minutter. Drenge! Vi er tilbage på fodbold. Må se. Hallo, det er ikke tid til at lave pasta! Hallo. Drenge, han er derude på græsset. Det skal I nok. Nej, stop. Godt. Hvor skal jeg så gøre det? Kom i vasken. I vasken? Nej, der er pasta i. Hallo, det er varmt. Hallo, jamen så skal kom herover med det. Det er fast. Stille. Fuck! Hallo, skal I Hallo. have noget af det, eller hvad? Nej, vi har ikke tid! Bare Niklas, vi skal i hvert fald op nu. Så Vi skal. Men vi skal derud. Nej, det gør jeg. Gå. Vi bliver nødt til at gå! Nu er mongolerne i køkkenet for i dag! I har fået opskriften på pasta. Vi nåede ikke at spise det, fordi vi skal lige til fodboldtræning. Hallo! Mig, mor og fucking Stingy, vi træner. Vi er ikke med ud at køre på skateboard. Det er op på hallen. Hallo! Jeg skal hjem. Du skal så have bolden. Jeg skal altså... Jeg giver dig lige et lift hjem. Ej, jo. Jeg skal lige holde hjem. Altså, jeg tror, det er bedst med Niklas. Fordi han skulle fucking skynde sig hjem med sin fucking... Altså, du går lige... Jeg skal skynde mig hjem med min telefon og min cykel og min taske, og jeg skal have bolde, og jeg skal have en